Hvad sker der? Det er Max her. Det er anden gang, jeg lægger den her video op, fordi jeg blev til at tage den ned første gang, fordi at der var nogen, der havde klaget over den. Det indhold, der var i den. Så det var bare lige sådan, jeg ikke tænkte, what the f***. Den her video har jeg allerede set, mand. Hvad sker der her? Så jeg uploader den igen, så alle jer, der ikke har set den endnu, kan se den. Ja. Enjoy. Hvad sker der alle sammen, og velkommen til endnu en video. I dag der skal vi snakke om sådan nogle her bad boys her, sådan nogle squishies nogen. I har nok set det eller læst fra en YouTube video, der er mange YouTubere, der nu efterhånden har lavet det her, med hvor de har snakket om det her. Simpelthen, forskere har fundet ud af, at de er simpelthen kraftfremkaldende og sådan noget fis. Så dem må man simpelthen ikke købe mere, så de er blevet ulovlige, tror jeg nok. Så hvis I har nogle squishies, så er det rigtig vigtigt, at I smider dem ud og undgår kontakt med dem. Fordi de er simpelthen kræftfremkaldende, og jeg forsker har fundet ud af, at det kan ødelægge ens lever, og man får kræft af det. Så ja, ingen kontakt, husk det. Det er også rigtig vigtigt, at hvis man har rørt ved en squishy, at man så går ud og vasker sine hænder bagefter, og undgår at få noget i munden, efter man har rørt dem her. Det er meget vigtigt. Ved du hvad? I det mindste får jeg ikke kraft af det. Ah! Fuck! Det var højt. Oh shit. Okay, jeg skal lige have skruet det her fis og lidt lagt ned. Det her skal jeg lave en video, hvor jeg klipper mine squishies over. Fordi at squishies er blevet ulovlige. De er ikke blevet lovlige sådan at have, de er blevet lovlige at sælge. Men så bliver det jo nok også ulovligt at have. Fordi man kan få kraft og alt muligt, men så kan man ikke få børn og sådan noget. Altså jeg vil sige, at... Okay, det skal jeg måske lige gøre, når jeg snakker. Og jeg vil sige, hvis man har lyst til at røre ved en squishy, og der måske er chance for, at man får kraft, altså... Whatever. Altså, der er jo en grund til, at YOLO er blevet lavet, altså. He needs some milk! Yes, lad os fortsætte. Den her video viser lige her. Jeg kommer ikke til at squish dem, fordi der viser mig børn. Jeg troede aldrig, jeg ville kunne komme til at gøre det her. Ej, min mave lige nu, den er bare totalt. Jeg kan ikke. You didn't do that, man. What the fuck are you doing? No. Altså, det kan godt være, at squishies er blevet lovlige, men der er sgu ingen grund til at sidde og torturere dem, mand. Altså, jeg ved sgu ikke lige helt, hvad jeg skal sige til den her, de her videoer her. Altså, altså at gå så meget op i sådan en lille ting her, der kan trykkes på, det... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om det her, altså... This is Dude Perfect and welcome... This is Dude Perfect and I'm Max and yes, I'm going to take this and make trick shots and get it in there. Let's go. Så her for et stykke tid siden, der så jeg en dame. En helt normal YouTube-video, den var sådan 7 minutter eller sådan noget. Hun sad simpelthen bare og spiste pickles ind i sin mikrofon. Så derfor tænkte jeg lige, jeg har nemlig lige købt den her mikrofon her, så jeg tænkte, det skal da afprøves.